Okay, der er den der 0300 ammo til den der, du snakker om, Blackout. Mhm. Okay, den bruger 7,62. Jeg har fundet en bil. Har du? Ja, men den er fuldstændig fucked up. Ja, hvor fanden har du fundet den her? Men jeg kan ikke lave den, for jeg har ikke mit toolbox. Nå, jeg har fundet den der Blackout fuld, og jeg... Fuck, den er syg, mand. Har du ikke noget toolbox? Hvad fejler den? Jamen, det kan jeg ikke se. Kan du ikke se det, for du ikke har nogen toolbox? Nej. Det er 100% sådan en bil, der kan laves. Den står op på sådan nogle paller, og dens skin er helt ikke rustet eller noget som helst. Den mangler hjul og mangler døre. Og hvis du ikke kan scroll på det, så... Map. Det er 100% det ikke er en bil, hvis du ikke kan scroll på det. Jamen, prøv lige at tage et screenshot. Så prøver jeg så sendt. Ja, jeg sætter også bare på en military base. Nå, ikke andet. Nå, nu skal jeg altså over til den... det der flystyrt. Den kan du ikke lave, den der bull. Det tror jeg simpelthen ikke, du kan. Nej, det kan du ikke. Som jeg siger, hvis du ikke kan scroll, så kan du ikke lave den. Det er en chopper, der er styrtet. Er det? Kan du se den? Den der Blackout bull, ikke? M4. Den er en rimelig kraftig gun. Den bruger 7,62 ammo. Lad os sige det sådan her. Det her, det er top risky, men jeg har ikke rigtig noget vist på det. Nu løber jeg. En lille bird. Det er en Apache. Okay. Så det er nok en scripted. Så en vent, ja. Eddermame fed. Jeg kan bare ikke... der er ingen skid her. Jeg løber bare stik syd. Der er ingenting her, Bull. Okay.